hvad synes du? Jeg tror også, jeg har en. Jeg synes, der er flere om bud, umiddelbart. Hvem så? Hvad vil du sige der? Ja, den skal lidt tænke over. Vesterbæk. Eller Sandal. Sandal eller Vesterbæk, ja. Det er en i. Hvis jeg skulle vælge en, så ville jeg vælge Simon Vesterbæk. Yeah. Jeg tænker lige så meget Vesterbæk og... Vesterbæk, han er jo alle kæmpe. Ah, ej, nej. Der er det Real Søn, der sidder lige her ved siden af. Jeg vil nok sige Vesterbæk. Han kan jo, han er den eneste, der kan... Der ikke kan spille en kamp, men stadigvæk bliver kampen spiller, tænker jeg. Ja, det er rigtigt nok. Hvem er det? Ej, Kjeldstrup har altid været en favorit. Ja. Yeah. Igennem altid. Er du sådan en i nyere, kan du lægge? Ja, det er. Ja, måske er det. Kjeldborg, han kunne godt være en. Er helt med typen. Det er... Ja, Kjeldstrup, det er også et godt spil, synes jeg. Ja, det er godt, men jeg skal gå med... jeg kan godt være med på Kjeldstrup. Kjeldstrup, ja. Ja, det er okay. Ja, den er svær. Den er rigtig svær. Der er mange muligheder. Det er engang, at Sandal var hans yndling inde i organisationen. Det var da i hvert fald tydeligt. Hvis jeg skal gå med én, så må jeg nok sige... Sandal. Vel, han kan godt lide Sandal som type. Der har vi en Sandal. Hvem er ellers? Mads. Ja, Mads og har nok et godt forhold med Morten, og de er gode venner. De bliver tagget i. Tagger hinanden i spanking-videoer på Facebook og sådan noget. Det vil altså, det skal vide, når det er om et noget... Ej, han har forhold. Ja, det har vi. Og så holder han jo heller ikke igen med Rosa til Vesterbæk, bliver også fortjent. Men ja, det er altså... Jeg ved ikke, om de to de lige ender og hyggeligt. Det ved man ikke. Nej. Ja, så jeg vil sige Simon. Der vil jeg nødvendigvis være fuldstændig enig. Der har vi set ingen tvivl. Så det jeg tror, jeg går med. Ja. Jeg er med på det. Jule også lidt. Ja. Så nogle af de ældre, og så Kjeldstrup, vil jeg sige. Ja, og så du vil nok sige mig, ja. Det er nok der, den ligger. Ja. Ikke bare overgitter. Det er bare skovgitter. Det er den eneste mand, der kan formå på en hel træningsuge, på en træningsuge, måske at træne et kvarter, og så spille kamp om sådan en. Ja. Så det må være Kjeldstrup. Kjeldstrup, ja. Jamen, jeg siger ingenting til den der. Jeg melder blank. Jeg har meldt ud. Ja, det er så fint, at jeg ikke kan.